turde gå fra at arkivere nogle ting i hovedet til at aktivere nogle ting. Mit navn er Mahmoud Samsam. Jeg er foredragsholder og laver også workshops ude på skoler, uddannelsesinstitutioner og til private virksomheder. I dag er jeg så taget afsted til FGU, hvor jeg har haft nogle super gode snakke med de kære elever, hvor vi også kan snakke omkring det at være anden generations indvandrere, men også det der med at sætte ord i spor, få dem til at smage på ordene, få dem til at reflektere over nogle ord og få dem også til at blive motiveret af nogle ord. Så har vi sat nogle billedkort i spil, vi har sat nogle samtalekort i spil, og så har jeg været rundt og kigge på de her spændende samtaler. Det er fedt at få en rollemodel ud til vores unge mennesker. En ting er, at vi er rollemodeller på hver vores måde i forhold til vores undervisere, kontaktlærer og vejledere her på skolen. Men det her med at få en rollemodel udefra, som de unge kan spejle sig i og se nogle udfordringer og også nogle indspark i, hvordan kan det være med til at motivere dem hen til deres uddannelse og job, som også er vores fornemmeste opgave her på skolen, og hjælpe de unge med at komme videre til. Det har været super fedt. Og jeg har fået rigtig meget ud af at lære dem at kende og lære deres holdninger at kende igennem det, jeg har fortalt dem, og de diskussioner, vi har haft, har det egentlig bare gjort den her dag helt fantastisk.